sundhedsbegrebet og sundheden udspiller sig i alt det, vi omgiver os med. Jeg brænder for at arbejde med problemstillinger på det her befolkningsmæssige niveau. Nogle af de store udfordringer, det er, at nogle befolkningsgrupper for eksempel i højere grad bliver syge end andre, og at nogle befolkningsgrupper, de klarer sig dårligere end andre, når de så bliver syge, altså at nogle faktisk dør hyppigere. Og jeg ser, at min fordel lige præcis i sådan nogle opgaver her er, at jeg både har forskellige metoder, jeg kan tilgå til det. Jeg ved en masse om statistik, jeg ved også en masse om kvalitativ metode. Så har jeg en masse forskellige analyseredskaber, og kan inddrage ind i forhold til at analysere den her problemstilling. Og det synes jeg er en stor styrke i forhold til det arbejde, jeg har nu her. Jeg bliver udfordret hver dag i det job, jeg har nu, og jeg undersøger nye områder hver eneste dag og bliver klogere på alle mulige forskellige områder. Og det er også en af grundene til, at jeg synes, det er sjovt at gå på arbejde hver dag.